af 1900-tallet, der kom der igen en ny besindelse omkring det at være dansk. Og her på Skamlingsbanke, der gav det sig udslag i den her talerstol, som blev opført i 1903. Og der er ikke sparet på det symbolske, på symbolikken. Foran på talerstolen, der ser vi de 2 slesvigske løver. Vi ser en torshammer, og inde i torshammeren, der er der fisk, som repræsenterer kristendommen. Så vi har altså nogle rigtig tunge fundamenter her, dels det sønderjyske, dels den gamle nordiske rod, og dels det kristelige, som fundering for det sted her, og dermed også som fundering for det, som jo lå omkring det nationale på det tidspunkt, at Sønderjylland skulle tilbage til Danmark. Derudover så har vi navnene på talerne ved det store møde i 1844, Orla Lehmann, Karl Ploug, Grundtvig og Mia Goldschmidt, og deres navne på. Derudover har vi en indgravering af det sølvhorn, som Hjort Lorentzen fik ved det første møde her på Skamlingsbanke i 1943. Det var en tid, som jeg fortalte, som var præget af en ny national bevidsthed. Det er for eksempel fra 1905, at skulpturen Modersmålet af Niels Hansen Jacobsen er stillet op i Skibelund Krat. Og i 1906, der holdt Bjørnstjerne Bjørnson, den store norske digter, der holdt han folkemøder faktisk først i Skibelund Krat, og dagen efter her på Skamlingsbanke, hvor der var 12.000 mennesker. Så der var altså en ny opmærksomhed omkring det, at Danmark var blevet mindre, og at man gerne ville, at Sønderjylland igen kom til at høre til Danmark. I 1943 skænkede Ny Carlsbergfondet en frise til Skamlingsbanke, og den er sat op herinde i Kongesalen ude på Skamlingsbanken. Og på frisen, der ser vi en masse motiver fra både historien bag Skamlingsbanken, men også motiver, som handler om Sønderjylland og det sønderjyske spørgsmål, fordi motivkredsen faktisk ender med Christian 10., der rider over den gamle grænse på sin hvide hest i 1920. Ellers ser vi motiver om, hvordan støtten bliver bygget op. Vi ser motiver om, hvordan folk kommer til det første Skamlingsbanke-møde i 1843. Vi ser motiver af de store talere fra mødet i 44, Lehmann, Grundtvig, Ploug og Goldschmidt, og mange andre møder, som viser, hvad man lavede, spisning fra Skamlingsbanken og andre aktiviteter herude igennem årene. Frisen er lavet af kunstneren Michael Starke, og nogen kan måske huske i forbindelse med genindvielsen af Finn Juhl-salen i FN-bygningen i New York, en skulptur, de har set med en kvinde, der står med en fugl over sit hoved, som også er lavet af Michael Starke. Michael Starke, han lavede formen til frisen på stedet, op på væggen, hvorefter han tog den ned og fik lavet den original, som nu er sat op på væggen herinde i den her smukke kongesal på Skamlingsbankens restaurant. Havde jeg stået her den 24. juni 1945, så ville det have været frygtelig svært at filme her. Der var nemlig samlet det største antal mennesker, der nogensinde har været samlet på Skamling. Det var en stor befrielsesfest, umiddelbart efter befrielsen, og der var rigtig mange folk herude. Vi ved ikke, hvor mange, men mellem 80 og 100.000 mennesker har været her. De kom herud i hestevogne, de kom ud i lastbiler, pakket som sild i tønde, de kom ud i personbiler, de kom ud med toget heromme på den anden side, Kolding Sydbaner, til stationen hernede, trinbrættet hernede, og de kom i hobetal herud til for at fejre befrielsen ude på Skamlingsbanke. Det var en festdag. De store talere var fru Jacobsen og Mogens Fogh. Det var andre fra modstandsbevægelsen, og det var en dag, som alle, der har været her, kan huske. Det var også en dag, hvor næsten 100.000 mennesker sammen var stille for at erindre de personer, som havde mistet deres liv igennem krigen her. Det var en dag, hvor man fejrede friheden sammen. Og det var der også flere, der måske synes var lidt underligt, fordi der var jo sket det i de sidste tid før befrielsen, at alle danskere var blevet solidariske med modstandsbevægelsen. De mange mennesker var samlet for at fejre befrielsen, og også for at fejre de mennesker, som havde hjulpet med til, at vi kunne blive befriet og have et
været med i modstandskampen. Der var mange mennesker herude, og der var måske ikke så mange af dem, der faktisk reelt selv havde været med i modstandskampen. I hvert fald var der modstandsfolk, som måske syntes, at det var pudsigt, at der pludselig var så mange, som stod på modstandskampens side. Det var sådan, at statsminister Buhl, som overtog posten efter Stauning, jo havde sagt, at man skulle angive, hvis der var folk, man kendte, som var med i modstandsbevægelsen. Han blev jo igen statsminister efter krigen, også efter 45. Så det har været lidt en mærkelig situation at stå i, også særligt for modstandsfolkene, for de aktive modstandsfolk. Der skete rigtig mange ting herude. Der var taler, der var stilhed for dem, der havde mistet livet under krigen. Der skete også nogle forskellige pudsigheder herude. Jeg har talt med en ældre herre, som var med herude, og han fortalte, at der var nogle drenge, der var lidt business-minded. Så hernede, på den anden side af Skamlingsbanke, der havde de fundet en mark, hvor der ikke var noget på. Og det var jo sådan, at der kom rigtig mange biler herud. Så de var lige gået hen og åbnet ledet ind til marken, og så har de ellers stået og taget lidt for alle de biler for at parkere ind på marken. Og da de så havde fået marken fyldt, så var de drenge ellers gået. Og da markens ejer han kom ud lidt senere, så den var fyldt med biler. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Der blev også givet udtryk for noget, som fra nogle sider måske kunne ligne noget tysker had. Og det er ikke noget at sige til i den tid. Det var sådan, at der var en engelsk specielt styrke herude, også for at vise, hvad de kunne. Og med en flammekaster blev en tysk bil brændt af under stor jubel. Så det var sådan en meget sammensat dag. Det var en dag, som var fyldt med oplevelser, og alle de mange mennesker, der var herude, de skulle selvfølgelig også hjem igen, og det tog lang tid. Jeg har talt med en modstandsmand, som fortalte, at han ikke var hjemme før klokken 6 morgenen efter, fordi der jo var de her 100.000 mennesker, der skulle herfra igen. Det var jo et rent kaos at komme til og komme fra. Men det er den største samling af mennesker, der nogensinde har været på Skamling. Det var altså den 24. juni 1945. Når vi står her ved klokkestablen her neden for Gryden, hvor Det Kongelige Teater hvert år samler mellem 7.000 og 13.000 mennesker til opera og skuespil i det fri, så er det egentlig et plads, der er lavet til eftertanker og måske lidt andægtighed. Stedet blev indviet i 1948, og i modsætning til folkefesten i 45, så var det mest modstandsfolk, der var her ved indvielsen. På mange måder passede den måske bedre. Det var modstandsfolk og efterladte, som var herude for at indvie stedet her. Under klokkestaben her, der er der nogle plader, hvorpå der står navnene på de 83 modstandsfolk fra modstandsbevægelsens region 3, som mistede deres liv under krigen. Og hvis man går rundt og kigger på navne her, de steder, hvor folk er døde, så kan man se navne som Skodborghus, man kan se navne som Ryvangen, man kan se navne på forskellige lejre i Tyskland, også som dødssteder her. Det er altså et mindesmærke, der er sat over de 83 modstandsfolk fra det her område, som mistede deres liv under krigen, for at kæmpe for, at Danmark kunne bestå. Det er en klokkestabel, og det betyder, at der selvfølgelig også er klokker i den. Og klokkerne spiller Sankt Jørgens March 2 til 3 gange om dagen, hele året rundt. Der er sat ord på den måde, man kunne tænke på, og det man kunne føle i forbindelse med det, der skete fra 1940 til 45. En uværs april, en torden august, skjult krig i civil, års skimmel og rust, ny kim under jord, sejt forår på vej, 5 jernvintre hvor april blev til maj. Summen af alt i ufredens år, danske mænd faldt, Danmark består. Med placeringen af klokkestablen her ved Skamlingsbanke kan man godt sige, at området har ændret lidt karakter. Fra at være et sted, der havde fokus på det nationale og det sproglige, så bliver det nu i højere grad et område, der handler om konflikten mellem det tyske og det danske igennem det 18. og 19. århundrede. Det er et vigtigt sted for rigtig mange modstandsfolk i området, og det er selvfølgelig et vigtigt mindested, som fortsat har mange besøgende, og hvor det er godt at sætte sig ned og tænke lidt over den historie, som er vores fælles historie, og de mennesker, som har givet livet for, at vi kan have det, som vi har det i dag.